Dette er Diamond Valley Lake, som vi nu kan stå og kigge på heroppe fra bjerget, som vi har belejret, som vi har arbejdet for. Hello. Hello. Og det her, det er Winchester og West Valley High. Jeg pauser lige videoen en gang. Og dette er West Valley, rivalskolen til Hemet. Jeg prøver at se, om jeg kan zoome lidt ind her. Det er Walmart. West Valley High ligger dernede. Og inde der, hvor jeg filmer nu, dårlig kvalitet, har jeg spillet fodbold engang. Og det der er så, hvad vi har kravlet op af. Vi var ude siden kl. 6 i morges. Og det har været en lang tur. Vi kom herover fra. Nu skal jeg lige prøve at se en gang her. Vi kom derover fra den vej der. Så hele vejen op her over til museet, hvor vi lige var inde hurtigt at kigge. Så op ad bakkerne igen. Så en smuk udsigt på en dejlig diset morgen i Hemet, California.